God aften, måske i god eftermiddag, eller ligefrem god morgen og velkommen til Udsyn Verden i Odense. Til en udgave, hvor det blandt andet skal handle om illegale hjemløse migranter i Odense og Danmark. Men vi starter med et tæt på kættersk synspunkt om oprustning eller nedrustning i en krigstid. We are reinforcing NATO's presence from the Black to the Baltic Sea. We're not going to be intimidated by Putin and his reckless words and threats. Fra USA til UK og Danmark til Sverige og Finland lyder der ikke bare fordømmelse. Nej, man kalder til kamp, så godt man kan, uden at gå over NATO-grænsen for direkte krigsdeltagelse. Vi er imod den oprustningsdagsorden. Den binder også alle vores allesammens hoveder og følelser til et sort-hvidt ven-fjendebillede. Det er også i Vesten mod Rusland. Kan man tale om ikke at opruste militært i en tid, hvor Ruslands invasion af Ukraine har skabt en af de mest usikre sikkerhedspolitiske situationer i Europa siden 2. verdenskrig? Måske. Vi er imod den oprustningsdagsorden. Vi er med til foredrag og debat hos Mellemfolkelig Samvirkes Café Kloden i Odense. Susanne Possing, der er aktiv i en ny forening, Nej til oprustning, Ja til bæredygtig sikkerhedspolitik, fremhæver tæt på kætteriske synspunkter om, at oprustning i EU og NATO ikke vil stoppe krigen i Ukraine, men i stedet kan være med til at forlænge konflikten. Og det er der, hvor vi i vores organisation Nej til oprustning har været inspireret af Olof Palme-kommissionen, som under den kolde krig, i lige så anspændt en situation som den, vi står i her nu, kom med et begreb om den fælles sikkerhed, som de definerede på den måde, at de siger, at ingen nationer og befolkninger kan føle sig sikre, medmindre modparten føler sig sikre. Og hvad det indebærer af dialog, og ikke mindst for os er det jo befolkningerne, så ved jeg vel, vi taler om, ikke? At det er der ingen, der forsøger i dag. Og det er det, vi prøver at opfordre til. Selvom Rusland i flere år har demonstreret deres vilje til at agere militært uden for landets egne grænser, blandt andet med deres aktive støtte til diktatoren Assad, i den syriske borgerkrig. Annekteringen af halvøen Krim og de østlige ukrainske regioner Donbas og Donetsk i 2014. Så har både EU og NATO tøvet med at blande sig aktivt indtil invasionen af Ukraine sidst i februar 2022, viste en åbenbar forskel i opfattelsen af, hvor og hvem har legitime geopolitiske interesser. He can't seize his neighbor's territory and get away with it. As simple as that. Og at der i Vesten ikke er nogen forståelse for Putins ambitioner om at genforene store dele af det, der var Sovjetunionen. Det er også i Vesten mod Rusland. Det er USA, EU og NATO mod Rusland. Og nu mere og mere også, det er også i Vesten mod det stadig stærkere Kina. Man antager, at vi alle som borgere identificerer os med de forskellige regeringer, der indgår i stormagternes rivalisering om ressourcerne. Men at operere med den forenklede sort-hvide psykologi er ikke bare forkert. Det er politik bygget på angst. Det bygger på den frygt, vi alle har, for en mere og mere usikker fremtid, og for den atom- og måske tredje verdenskrig, som Putins invasion har udløst. Ja, lige præcis, Binov. Over på kilo, når I er i føling. Indtil videre har der ikke været tvivl om, at NATO og EU vil holde sig uden for direkte deltagelse i militære krigshandlinger i Ukraine. Men heller ikke om, at der indtil videre er bred politisk opbakning til al mulig anden støtte til det ukrainske militær, og at man nu vil opprioritere det militære samarbejde. Der var et Europa inden den 24. februar, og et andet Europa efter. Noget, der i Danmark kom til udtryk, da den socialdemokratiske regering
meget hurtigt i starten af marts, indgik et såkaldt nationalt kompromis med Venstre, De Konservative, SF og De Radikale om at forhøje de danske forsvarsudgifter til 2% af bruttonationalproduktet inden 2033. Og der aktuelt skulle afsættes militære reserver på 3,5 milliarder i både 2022 og 2023. Og at det danske EU-forsvarsforbehold skulle sendes til folkeafstemning i juni måned. Der har været diskussionen også i Danmark om EU-forsvarsbeholdet, og hvor det jo efter min mening med rette også blev fremført, at det der ønske om oprustning, det handler jo i virkeligheden om alle mulige andre indsatser, alle mulige andre steder end i Europa. Så jeg køber ikke den, at bare fordi man begynder at være en geopolitisk faktor, så skal man også have militær. Tværtimod har EU og Europa jo et meget godt ry i store dele af verden for at arbejde for og i praksis arbejde for demokrati og menneskerettigheder og grøn omstilling og den slags. Og det er noget, der er i den grad er brug for. Globalt set. Krigen i Ukraine, der har grænser til en række EU-lande, har selvfølgelig vagt bekymringer i et Europa, der heller ikke på længere sigt kan være sikre på en ubetinget amerikansk allieret i NATO. USA demonstrerede under præsident Trump tydeligt et fokus på egne interesser, og at deres internationale fokus i højere grad findes i Asien, og ikke i Europa. Og hvor er det så, at sikkerheden skal være? Og at Danmark og EU kan se ud i en globaliseret verden, hvor det også er store totalitære regimer, som blandt andet Rusland og Kina, der sætter dagsordenen på flere fronter. Altså, amerikanerne er jo dem, der har været den såkaldte liberale verdensordens storebror i mange, mange år. Og den går ikke længere. Og det mærkes over hele verden, ikke bare Kina og Rusland. Mange lande i Afrika begynder at, og mange befolkninger ikke mindst, begynder at tænke, hvad er det lige, hvad er det lige, vi har været udsat for? Det er jo være ulykkeligt, hvis de så bare kaster sig i armene på Rusland og Kina, som jo kører den samme form for oprustning. Men der mener jeg jo, som vi har talt om her i aften, ikke, at de to store andre kriser, klimakrisen og den voksende globale ulighed, er nok så store sikkerhedsproblemer, og som vil udløse nye krige, med mindre at vi får ændret hele opfattelsen af, hvad sikkerhedspolitik er. Det hjælper ikke at ønske en hel masse. Sagde Susanne Possing fra foreningen Nej til oprustning, ja til bæredygtig sikkerhedspolitik, der som nævnt er inspireret af den svenske statsminister Olof Palmes definition af sikkerhedspolitik under den kolde krig. Og det er der, hvor vi i vores organisation Nej til oprustning har været inspireret af Olof Palme-kommissionen, som under den kolde krig, i lige så anspændt en situation som den, vi står i her nu, kom med et begreb om den fælles sikkerhed, som de definerede på den måde, at de siger, at ingen nationer og befolkninger kan føle sig sikre, med mindre modparten føler sig sikker. Og hvad det indebærer af dialog, og ikke mindst for os er det jo befolkningerne, så ved jeg vel, vi taler om, ikke? At det er der ingen, der forsøger i dag. Og det er det, vi prøver at opfordre til. Og så skal det handle om sikkerhedspolitik på en anden måde. Klimapolitik, det handler også om fred og sikkerhed. Vi har fundet en reportage fra en konference på Christiansborg. Kampen om vand vil jo bare tiltage i de kommende år. Der er stort set lige mange, der flygter fra egentlige konflikter, som der i dag flytter sig på grund af klimakatastrofer. Det haster så meget. Vi kender det fra krigen mod terror.
Man begrunder truslen fra terror, som alt overskyggende, med at gøre meget ekstraordinære ting. Den her bløde sikkerhedspolitik, hvad handlede den om? Den handlede om fattigdomsbekæmpelse, den handlede om miljø i meget høj grad, den handlede også om fred og konfliktløsning. Vi er med til en konference med overskriften Klima og konfliktløsning. Enhedslisten på Christiansborg har inviteret en række miljø- og ulands-NGO'er til sammen med nogle forskningscentre at diskutere sammenhængen mellem klimaforandringerne og nogle af de konflikter, der udspiller sig i verden, nu og i fremtiden. Det er helt åbenlyst, at der er en sammenhæng mellem klimaforandringerne og så nogle af de konflikter, vi ser i verden. Vi ved jo for eksempel, at krigen i Syrien var delvis udløst af, at der havde været tørke i mange år inden det. Så der er altså den her sammenhæng, og derfor er det også sindssygt vigtigt, at vi bliver bedre til at forebygge klimaforandringer selvfølgelig, men også se på, hvordan man kan lave klimatilpasning, så der ikke kommer så stor konflikt om adgangen til vand og adgangen til landbrugsjord og så videre, sådan at det faktisk bliver muligt at forebygge nogle af de her krige og konflikter, og vi på den måde kan redde flere menneskers liv. Den globale opvarmning og de igangværende klimaforandringer har i det små åbenbart nogle konsekvenser i Danmark, hvor relativt mere ustadigt vejr og mere regn har forårsaget vand i kældre og lavtliggende boliger. Men ser man ud i verden, så forårsager nedsmeltningen af polerne allerede nu vandstandsstigninger, der truer. Ikke kun små østater, men også folkerige nationer som Bangladesh og Vietnam. Imens den globale temperaturstigning har skabt vedvarende tørke på blandt andet store dele af det afrikanske kontinent. Forandringer af levevilkår, der betyder potentielle konflikter, når mange mennesker må søge andre steder hen. Rigtig mange steder i verden i dag, der er folk jo i virkeligheden meget venlige i forhold til at tage imod landsmænd, som må forlade deres hus hjem på grund af naturkatastrofer. Men det er da klart, det er noget, der skaber spænding, og specielt i fattige lande, hvor man har nogle steder rigtig lidt at stå imod med. Siger John Norbo, der med en fortid som mangeårig klimamedarbejder i Verdensnaturfonden, har deltaget i utallige FN-klimatopmøder, hvor de politiske ledere igen og igen har ignoreret videnskabens forudsigelser og tøvet med at tage fælles beslutninger, der kan imødegå den globale opvarmning og konsekvenserne af de igangværende klimaforandringer. Vi er i nogle af de her sammenhænge kommet lidt for sent i gang. Der er ikke nogen tvivl om, at lande som altså Danmark har fået øget fokus på Afrika, men Frankrig og Tyskland har også øget fokus på Afrika, men det er virkelig i absolut sidste time, når det gælder nogle af de her konflikter. Vi ser en udvikling i Vestafrika, hvor der er lande, der er ved at blive så destabiliseret på grund af nogle af de konflikter, som ikke alle sammen er lige klimarelaterede. De bygger også på nogle historiske og etniske sociale spændinger, men der er et klimaelement i det, og vi har været alt for sent til at komme i gang. Det er nu mere end 30 år siden, at de potentielle konsekvenser af den globale opvarmning blev præsenteret for verdens ledere i FN-regi, hvor et panel af internationale videnskabsmænd i mange år har opereret med år 2050, som det skæringspunkt, hvor klimaforandringerne kommer ud af kontrol, fordi den globale opvarmning igangsætter selvforstærkende processer. Når blandt andet permafrosten i Alaska og Sibirien tørrer, og frisætter metangasser, der er lige så skadelige som CO2. Not in generations has Wall Street absorbed the number of body blows it took. Advarsler om en katastrofe som i andre samfundstruende scenarier, som for eksempel den internationale økonomiske krise eller opblomstringen af islamistisk terror i nullerne, afstedkom akut og resolut politisk handling, som betyder, at der blev taget ekstraordinære politiske midler i brug.
Man kan sammenligne den måde, klimaet italesættes som en eksistentiel trussel, med den måde, som man i historien har italesat andre grundlæggende trusler for menneskeheden. Vi kender det fra krigen mod terror, hvor terror blev sikkerhedsliggjort. Det blev formuleret som, at terror var den vigtigste eksistentielle trussel mod vores stater. Og det berettigede så, at stater og myndigheder havde ekstraordinære beføjelser til at handle. Klimatruslen, kan vi sige, på samme måde bliver sikkerhedsliggjort eller bliver italesat som en grundlæggende trussel for vores menneskehed. Ligesom atomvåbnene også er blevet det, siden de blev opfundet. Men ideen om sikkerhedsliggørelse handler om, når man taler om noget som en eksistentiel trussel. Siger Anine Hagemann fra Center for Løsning af Internationale Konflikter, hvor man lige nu arbejder med overvejelser om, hvad der vil ske, hvis man sammenligner truslen fra klimaforandringerne til noget, der ligner trusler fra terror eller lignende. Vi er et sted, hvor det haster så meget med at få løst klimaproblemerne, at vi ikke kan tillade os at være alt for skeptiske over for at ringe med de allerstørste alarmklokker, vi har. Så på den måde er jeg sådan set enig i at ophæve klimaet til en trussel på lige fod med atomvåben for eksempel. Men der, hvor vi kan bruge vores konfliktløsningsredskaber for eksempel, og den politiske værktøjskasse, det er at forstå, hvad betyder det her. Og der skal vi være meget bedre til at tænke over, hvad de demokratiske konsekvenser af, at vi måske kommer til at tage ekstraordinære midler i brug. Vi kan stille os selv det spørgsmål for eksempel, hvad vil det betyde demokratisk, hvis vi skrider til handling? Måske for sent, måske skal det ske meget hurtigt. Det vil nok være en top-down-proces. Der vil helt sikkert være store befolkningsgrupper i Europa, i verden, men også i Danmark, som vil opleve, at det her det er noget, som eliter eller myndigheder stopper ned i halsen på dem. Og det vil skabe konflikt. Det vi som ressourcepersoner på det her område kan bidrage med, det er simpelthen at tænke over, hvordan får vi løst de her konflikter på en måde, hvor de ikke bliver voldelige, men hvor vi prøver at fremme forståelse, dialog og anerkendelse af, at der er forskellige perspektiver på det her. Der er selvfølgelig forskel på økonomiske kriser, der historisk er kommet og så er gået væk igen, og terrortrusler, der står og blinker nu og her, og så klimaforandringerne, der sker gradvist, og som indtil nu ikke har manifesteret sig så kraftigt i den rige og toneangivende del af verden, som i for eksempel Afrika, hvor store ørkendannelser breder sig, imens befolkningstilvæksten vokser. Så måske skal de, der ønsker klimapolitisk handling her og nu, blive bedre til at anskueliggøre sammenhæng mellem blandt andet problemerne på det afrikanske kontinent, og så det store pres på EU's forjættede grænser fra flygtninge og migranter. Jeg er ikke så nervøs for eksempel for migration, som regeringen er, men hvis klimaforandringerne for alvor ændrer vilkårene for at leve i Afrika, samtidig med, at befolkningstilvækst i Afrika er stor, så vil det, vi så i 2015 med til flygtningestrømme ud af Afrika, jo være småting ved siden af det, der kommer i fremtiden. Vi vil også få flere interne konflikter i Afrika, i Mellemøsten måske, og det vil smitte af på situationerne hos os, som vi allerede har set, hvordan det vil gøre det. Så man kan slet ikke adskille klimaudviklingen fra sikkerhedspolitikken. Siger journalist Knud Vilby, der har arbejdet med klima- og ulandsproblemer i mere end 30 år. Jeg synes, det er forkert, at vi samtidig med, at vi er blevet rigere, har skåret dramatisk ned på vores internationale indsatser. Men det er ikke kun bistand. Det er bistand. Det er også vores evne og vilje til at samarbejde med FN, også med menneskelige ressourcer, altså sætte folk ind på det. Det er det at have et diplomati, som er stærkt og stort nok til at kunne spille en rolle rundt omkring i verden. Det koster også penge, det vil jeg godt. Men det er noget andet end kun bistand. Bistand er en central del af det, men det er det, altså
med et stort år, kan man sige, at have en holistisk tilgang til nogle af de her ting, så vi går ind både med mandskab. Det kan også være fredsbevarende styrker for militæret i samarbejde med FN, der hvor det er det, der er det rigtige at gøre. Men altså med et fokus på den bløde form for fredskabelse og den bløde form for afværgning af klimakatastrofen. Som nævnt, så er det mere end 30 år siden, at den globale opvarmning blev sat på den politiske dagsorden i FN-regi. Og efter det ene skuffende klimatopmøde efter det andet, billederne her fra den store demonstration i Københavns gader ved COP15 i 2009. Så skal vi helt frem til 2015, hvor det endelig ved COP21 i Paris lykkedes at få en aftale, hvor stort set alle FN's medlemslande skrev under på en aftale om at begrænse udledningen af drivhusgasser og holde den globale temperaturstigning nede på 1,5-2 grader i de kommende årtier. En aftale, der skabte optimisme verden over og gav næring til en ny klima- og miljøbevidsthed, der blandt andet er udtrykt i de mange internationale klimastrækker blandt unge, og herhjemme lokalt nationalt i Danmark, hvor folketingsvalget i 2019 banede veje for en ambitiøs målsætning om reduktion af CO2 og andre drivhusgasser inden 2030. Så derfor blev det seneste klimatopmøde COP25 i Madrid december 2019 også en slags mavepuster til optimisterne, da præsident Trumps USA fik andre store nationer som Brasilien, Indien og Kina med på at trække i håndbremsen og udskyde beslutninger, der begrænser den globale opvarmning. Jeg tror, at de fleste bekymrede har ret i, at det går alt for langsomt, og store lande som Kina, USA, Rusland skal jo blive enige om det her spørgsmål, før vi som Danmark kan spille en særlig stor rolle. Der må det være fortsat aktivisme i alle de internationale fora, vi er en del af, og det må også være græsrodsbevægelser, som for eksempel skolestrække for klimatet og andre bevægelser, der må presse politikerne. Men du har da helt ret, det er dybt bekymrende, at de store lande ikke tager ansvaret på sig. Internationalt politisk, så har vi nogle lande i dag, som jo reagerer sig folk, som ikke vil gøre noget på klimaområdet. Både for så vidt USA, Rusland og Brasilien. Så det er jo en svær situation at skabe resultater i, og derfor var det ikke synderligt overraskende, at COP25 ikke skabte det helt store. Det, som er så udfordringen, det er, jamen, hvordan får man internationalt skabt en modvægt til de her lande, ikke? Og der må man sige, at det er super vigtigt, at EU kommer ud af starthullerne, får skabt nogle stærke samarbejder med både Indien og Kina. Alle de her lande, de har masser af gavn i at tage den grønne teknologi endnu mere i brug. Indien og Kina med deres byforureningsproblemer osv. Og i det hele taget er også de her lande jo sårbare i forhold til klimaforandringer, så der er masser af god grund til at skabe en alliance. Vi har bare ikke været særlig gode til det fra EU's side, og vi har ikke fra dansk side lagt vægt på det i forhold til vores arbejde i EU. Og så skal det handle om noget ganske andet. Et overset problem, når man snakker velfærd og socialpolitik i Danmark, at der også her i Odense er hjemløse illegale immigranter, der lever på gaden. Der er så mange ekskluderende faktorer, at vi nærmest fanger dem i sådan et tomrum af, at vi sender dem ikke hjem, for det må vi ikke. Men vi hjælper dem heller ikke. De er her, men de har ikke adgang til lægehjælp, og de har ikke adgang til at få den, få den hjælp, de har behov for.
Men jeg tænker, at det lange perspektiv er det ikke sådan, at jeg kan se, at man i nationalstaterne rykker sig på de her med de sociale ydelser. Tværtimod så oplever jeg faktisk, at vi jo lukker os mere om sig selv, om os selv hele tiden. Hvad pokker er det for et Danmark, vi har fået opbygget? Hvad pokker er det for en umenneskelig og uværdig mentalitet, der lige pludselig er styrende i vores samfund? Vi udstiller byrde til dem. Vi straffer dem økonomisk. Vi gør dem for alvor hjemløse, når vi udstiller et zoneforbud, som betyder, at de ikke må være og sove i den by, som de har en tilknytning til. Vi er med til en stille protest i Odense en aften i november 2018. Årsagen var en ny lov, der forbyder hjemløse at slå lejre og sove sammen i offentlige rum. En lov, der var blevet til efter, at grupper af udenlandske hjemløse havde forårsaget såkaldt utryghedsskabende situationer i det indre København i 2017. Man skal lige huske, hvad det var for et problem, vi stod i København tilbage for et par år siden. Rigtig, rigtig mange, og det er jo ærgerligt, udlændinge at komme hertil og virkelig fyldte i gaderne i København, og det var bare, derfor har vi nødt til at lave det forslag. Jo, men det er også samtidig et forslag, som jo, hvis man snakker med de folk, som kender til hjemløse, ikke, som jo også rammer de, så at sige, almindelige hjemløse hårdt, fordi at de ikke kan få lov til at sove sammen. Ja, og jeg kan virkelig godt forstå, at det er jo et rigtig godt eksempel på, hvordan nogen ødelægger noget for nogle andre her. Sagde daværende justitsminister Søren Pape Poulsen, da han i valgkampen 2019 skulle forklare en lov, der både var med til at kriminalisere danske hjemløse med bødestraf og bortvisning ud af en kommune, imens den også en sjælden gang gjorde den brede offentlighed bekendt med, at arbejdskraftens frie bevægelighed inden for EU også har skabt en udsat gruppe af hjemløse udenlandske migranter i Danmark og andre europæiske lande. Altså, vores erfaring er, at der går tit og ofte nogle vandrehistorier i de lande, hvor de kommer fra, om hvad der er at finde sig gode muligheder op nordpå, altså i Danmark, Norge og Sverige. Og så de forfølger den der chance med, at man kan komme herop og tjene nogle penge, som man eventuelt kan ernære sine kone og børn med derhjemme. Det er tit og oftest mændene, der kommer herop. Så det er jo et forsøg på at komme ud af den fattigdom, som der er for eksempel i Rumænien og Bulgarien, hvor de fleste kommer fra, dem vi ser i Danmark. Fortæller Heinz Wolf, leder af en af Kirkens Korshærs varmestuer i Odense, hvor man med jævne mellemrum møder EU-borgere, der på egen hånd er taget til Danmark for at søge arbejde, men som så af forskellige årsager er endt som hjemløse. Det, der er rigtig, rigtig svært, det er den slags job, som man måske tror, når man sidder derhjemme og kigger, der er heroppe i Danmark, de findes faktisk ikke på den måde. Så det er rigtig, rigtig svært. Det er også svært at få en arbejdstilladelse, selvom man er EU-borger og kommer til Danmark. Så på alle mulige ledere kanter er det sådan lidt en mission impossible for de fleste af dem, der kommer herop og får et job. Og så ender det jo med, at de kommer til på de her caféer og nødovernatningstilbud, vi har, og gratis suppekøkkener, fordi at man så sidder fast heroppe, uden at kan finde et job. Er det godt råd til natten, eller hvad? Det er jo som du tager det. Altså, vi holder varmen på den måde, i hvert fald. Og så er det ikke i Odense, at man finder flest hjemløse EU-borgere, der er strandet i Danmark uden formel opholdstilladelse. De fleste finder man, nær sagt selvfølgelig, i København, der som landets største by også tiltrækker flest socialt udsatte borgere. Men også i en by som Aarhus oplever man i stigende grad flere ikke-danske hjemløse, der oprindeligt er kommet for at søge arbejde. De kommer ikke fordi, at man kan få ydelser i Danmark. De mange af dem ved ikke engang, at vi har de her ydelser. De kommer på grund af et push væk fra det land, hvor de bor. Fordi arbejdsløsheden er høj, fordi livet er trøstesløst, fordi det er svært at forsørge sig selv. Og så kommer en stor del af dem kommer for at få arbejde. Og så kan man sige, at når man så kommer til Danmark for at få arbejde, så støder man ind i et arbejdsmarked, som er komplekst, som er mega formaliseret. Man skal søge elektronisk, man skal have sit CV, det skal helst se ud på den måde, alle de her ting. Det er jo en barriere at møde, hvis man kommer fra Rumænien og næsten kun taler romansk, måske en lille bitte smule engelsk.
men ikke noget dansk, så har man også en sprogbarriere. Nogen kommer og er blevet lovet at arbejde, når de så kommer herop, så viser det sig, at det var ikke rigtigt. Og så møder rigtig mange i det hele taget det her med, at ingen rigtig ved, hvad har man af rettigheder som EU-borger, der kommer til Danmark. Fortæller Lea Wulf Lytten fra Projekt Udenfor i Aarhus, hvor man også er vidne til, hvordan mange af de, der er kommet som arbejdssøgende, udvikler mange af de samme problemer, der er kendetegnende for danske hjemløse gadebrugere. Livet på gaden er barsk. Måske bliver du slået ned. Måske bliver du traumatiseret. På den måde kan man sige, at den ene gruppe, som vi ser på gaden, er på mange måder kommet fra, fra et sted med ressourcer. De vil gerne arbejde. De siger også selv, at vi lever på gaden af økonomiske årsager. Så starter der for rigtig mange en derute, der fører til nogle af de problemer, som vi kender blandt hjemløse. Uanset hvad, så får de ingen hjælp, for de må ikke, vi må ikke hjælpe dem på vores, eller i vores systemer. Og så er der også en anden gruppe af hjemløse migranter, som lever på gaden. Og det er i virkeligheden den gruppe, som har de samme udfordringer, som hjemløse har i Danmark, altså udfordringer med misbrug, udfordringer med en sårbar psyke, forskellige psykiatriske diagnoser. Og de bevæger sig jo også. Det er jo ikke kun arbejdskraft, der kan bevæge sig i EU. Det kan alle mennesker. Og så kommer de herop og møder ingen hjælp. Så den derude, man kan se hos et ungt menneske i Danmark, som begynder at bo på gaden og bliver tiltagende misbrugende, og måske har forskellige psykiatriske diagnoser. Tiden i den derude for en dansk hjemløs er længere i forhold til for en hjemløs migrant. Det går stærkt, fordi der ikke er noget socialt system, der hjælper dem. Som nævnt, så har EU-fællesskabets principper om den frie bevægelighed inden for i et frit indre marked gjort det nemt at være arbejdssøgende på tværs af grænserne blandt 27 meget økonomisk og socialt forskellige medlemslande. Men da fællesskabets hellige principper om den frie bevægelighed, som regel overtrumfes af medlemslandenes hellige ret til selv at styre den nationale socialpolitik, så findes der ingen fælles regler eller standarder for, hvilke sociale rettigheder og tilbud, der gælder de borgere, der er endt i socialt udsat hjemløshed i et andet EU-medlemsland. Altså, der er ingen tvivl om, at de her uregistrerede migranter er en problemstilling. Det er en problemstilling ude i Europa. Vi ser det, at de fylder i hjemløsestatistikkerne i masser af europæiske lande. Og herhjemme er det jo også en problemstilling. Rådet lavede en rapport her for et lille års tid siden, hvor vi har dokumenteret, hvad det er for nogle udfordringer, de står med. Og de er faktisk kun blevet endnu tydeligere under coronakrisen, fordi det faktisk er en gruppe mennesker, de er her. Men de har ikke adgang til lægehjælp, og de har ikke adgang til at få den, få den hjælp, de har behov for. Og under en pandemi som coronakrisen, har det været vanskeligt at opspore dem, finde ud af, hvor er de henne, er de smittede, og hvis de er smittede, så at få adgang til den lægehjælp, de har brug for. Det har vi talt meget om under coronakrisen. Hvad kan vi gøre ved det? Og desværre er svaret blevet, jamen hvis de skal have hjælp, så skal de også bagefter udsendes. Altså det at komme til overfladen og sige, jeg har brug for lægehjælp, er det samme som at sige, jamen så er jeg også med på, at jeg skal i et udrejsecenter, og jeg skal sendes hjem. Og det er jo det vanskeliggør, det som burde være i fokus, altså hvordan sikrer vi en sundhed blandt de borgere, der nu engang er i Danmark. Vi beklager på formand for det nationale rådet for socialt udsatte, hvor man har kunnet konstatere, at coronaen har tydeliggjort det billede, hvor den mangel på rettigheder, som gælder de udenlandske hjemløse, gør dem endnu mere udsatte, især når det handler om sygdom og sundhed. Det har ikke været tilfredsstillende, synes jeg, på ingen måde. Og ydermere har det faktisk også gjort det vanskeligt for de mennesker, som så konkret er i kontakt med den her gruppe borgere. Altså, fordi det er jo, man som frivillig organisation, som jo ofte er dem, der er i kontakt med immigranterne. Det er dem, der i virkeligheden skal oplyse. Jeg vil rigtig gerne hjælpe dig. Hvis du tager imod hjælpen, er jeg forpligtet til at henvise dig til udrejsemyndighederne.
Og det er ikke en rimelig situation at sætte de organisationer i heller. Så jeg synes, det er lidt en skamplet, både i vores coronaindsats, men jo også bare som strategi og som lovgivningspraksis i Danmark. Jeg synes ikke, det er godt nok. Der findes af flere grunde ikke nogen sikre tal på, hvor mange udenlandske hjemløse der er i Danmark. Rigid national lovgivning, hvor frivillige organisationers varmestuer kan miste deres tilskud, hvis de tager sig af hjemløse uden opholdstilladelse, og det såkaldte zoneforbud, hvor man har kriminaliseret det, at hjemløse sover sammen i grupper, og gjort et skjult problem endnu mere skjult i Danmark og et Europa, hvor der også i disse år er en omfattende udnyttelse af billige vandrende, ofte illegal arbejdskraft. Jeg har jo set, tre timer væk herfra i Hamburg, ja. Der har man jo, når migranter, altså det er de mest polske medarbejdere nede i havnen, kommer til skade. Det er jo illegale medarbejdere. Kommer til skade, så kan de ikke gå på sygehuset. Så der er privat sygehus, kan de give mig nede på søg, som amputerer ben på folk med frivillige læger og sygeplejersker. Fordi ellers kan de jo ikke få lægebehandling. Det er jo vildt. Det er 3 timer herfra i bilen. Fortæller Heinz Wolf, der også er Kirkens Korsærs repræsentant i den europæiske hjemløseorganisation FENSA, der i flere år har arbejdet for en fælles EU-politik, når det handler om sociale rettigheder for hjemløse i et socialt og økonomisk ulige Europa. Vi ved godt, at man fra EU's side af har det her ønske om, at folk frit skal kunne rejse ind over grænserne og tage de sociale ydelser, der nu er, i hvilken EU-land du nu kommer til. Og det oplever jeg bare ikke, at nationalstaterne deler den tanke, som man har nede i EU, nede i Bruxelles. Så det tænker jeg ikke er særlig realistisk, men jeg hører den jo også hele tiden, når jeg er på besøg i Bruxelles, at det er den vej, man ønsker, tingene skal gå, men oplever det stik modsatte, når jeg ser Danmark og Tyskland og Sverige og Norge og regeringerne og hvordan man gør det. Så det er ikke en vej, tænker jeg. Der er så mange ekskluderende faktorer, at vi nærmest fanger dem i sådan et tomrum af, at vi sender dem ikke hjem, for det må vi ikke. Men vi hjælper dem heller ikke. Og så lever de bare i de her systemer, hvor vi kriminaliserer dem. Vi kriminaliserer deres strategier for at overleve. Man må ikke sove flere sammen, fordi det er utryghedsskabende. Men for mennesker, der lever for gaden, er det jo en tryghed at være ved siden af hinanden. Man må ikke tigge, så bliver man sendt hjem. Det er ikke, fordi jeg agiterer for, at man skal kunne tigge, men det er menneskers overlevelsesstrategier, som de dybest set bruger, fordi at vi som samfund, eller, og i virkeligheden jo også på et højere plan, ikke kan finde ud af at hjælpe dem. Så vi fanger dem i et tomrum. Og så skal det ikke handle om noget andet. Vi har set på, hvor stort et problem fattigdom egentlig er i det forholdsvis rige EU. Det her med at afskaffe fattigdom i Europa er på den ene side ekstremt nemt, og på den anden side rigtig svært. For man kan faktisk afskaffe fattigdommen, hvis man giver folk en løn, man kan leve af. Altså det der med, at vi har set nogle poor workers, der arbejder, uanset om det er i Italien eller andre steder, til nærmest, de skal nærmest ligge under plastik for at kan eksistere. Det er jo slet rimeligt. Og så har man folk, der arbejder til mindsteløn, men lever i fattigdom. Så det er jo sådan et eksempel på i virkeligheden, at EU er ved at skylle et velfungerende arbejdsmarked ud med badevandet. EU og de 27 medlemslande har som så mange andre nationer tilsluttet sig FN's 17 verdensmål for en bæredygtig udvikling frem mod 2030. En ambitiøs målsætning, der blandt andet vil afskaffe sult og fattigdom. 2 målsætninger, der i et såkaldt refleksionspapir fra EU-kommissionen i 2019,
er blevet til en prioritering om at arbejde for mere social retfærdighed i et stort og ulige europæisk fællesskab, med store forskelle på de nationale velfærds- og arbejdsmarkedssystemer, hvor det i de skandinaviske lande er kollektive overenskomster og en stor skattefinansiering, der ideelt skal sikre et solidarisk socialt sikkerhedsnet, imens den samme sikkerhed i mange sydeuropæiske lande har været båret af private forsikringer og arbejdsmarkedspensioner, der skulle sikre den enkelte borger og familie mod socialt derud. Forskelle, der igen og igen bliver fremhævet, når der skal diskuteres fælles løsninger på sociale udfordringer i EU. Den sociale søjle, den kommer til at fylde mere og mere EU i øjeblikket. Og det, for mig der er det ret væsentligt, at vi... den sociale søjle, det er national anliggende. Der er nogen, der mener, at en løsning på det her er, at man kan indføre en europæisk mindsteløn. Det er vildt modstander af. Problemet er jo tit, at EU ligesom har sådan en tilgang til politik, hvor man tænker, at den samme par bukser passer til alle og enhver. Og vi ved bare, at der er forskellige størrelse mennesker, og der er forskellige slags arbejdsmarkeder i EU. Og Danmark har altså en særlig model sammen med Sverige, hvor vi har en overenskomst arbejdsmarkedsmodel, altså hvor man ikke har lovbestemt løn. Og derfor er det her forslag om en EU-bestemt mindsteløn altså jo en kæmpe trussel for den danske arbejdsmarkedsmodel. Det europæiske kontinent og EU-fællesskabet hører uden tvivl til blandt de økonomisk set mest velstående dele af verdenssamfundet. Men hvis man bruger EU's egne definitioner af relativ fattigdom, var der inden coronaen ca. 90 millioner ud af 450 millioner borgere, der levede under den officielle fattigdomsgrænse. Jo. Imens en socialdemokratisk tysk tænketank i en rapport fra 2019 anslog, at 117 millioner ud af 146 millioner EU-borgere er fattigdomstruede. Noget, der kan give mening, når man ser på de mange såkaldt working poor, der er i store medlemslande som Tyskland og Frankrig, og de ekstremt lave lønniveauer, der er i østeuropæiske lande som f.eks. Rumænien, hvor den gennemsnitlige månedsløn er omkring 4.000 kroner. Hvis vi skal kigge på fattigdom, så er der forskellige måder, man kan opgøre det på. Man kan kigge på afsavn, man kan kigge på indkomst, og man kan kigge på budgetter. Og det, man normalt gør, det er at lave en blanding af de tre former i EU-regi. Så man er meget ambitiøs, når man laver en opgørelse af fattigdommen. Så man siger, hvor mange har under 60% af medianindkomsten. Så medianen, den ligger, hvis vi sætter 10 folk op, så det er i midten, det er medianen. Og så dem, der bliver bedømt fattige, det er dem, der har under 60% af medianen. Så i EU er der godt 100 millioner, når vi bruger den skrappe EU-måde at gøre det på. Altså folk, der er enten under 60% af medianindkomsten, eller som rapporterer selv, at de ikke har nok penge til at få det hele til at hænge sammen. Fortæller velfærdsforsker Jon Kvist om hvordan man med udgangspunkt i henholdsvis national gennemsnitsindkomst og materielle afsavn kan komme frem til, at tæt på 20% af EU's borgere er ramt eller truet af relativ fattigdom. Hvis vi tager et land som Tyrkiet for eksempel, så kan du godt komme op over fattigdomsgrænsen, selvom du er i arbejde. Normalt er det at være i arbejde ens betydende med, at du har en rimelig stor indkomst, så du ikke er i risiko for fattigdom. Men der er nogle lande i EU, hvor du får så lav en indkomst, at du ikke kommer op over indkomstgrænsen. Husker, at du kommer op over indkomstgrænsen, men stadigvæk har problemer med at få dine penge til at strække. Så der har vi, hvad vi kalder income poverty, altså at der er nogen, der er fattige, selvom de er i beskæftigelse. Men de bliver ikke fanget ind af det relative mål, men af de her afsavnsmetoder. EU består i dag af 27 socialt og økonomisk meget forskellige medlemslande, hvor der er langt mellem lønniveauer og sociale forsikringer i henholdsvis Nord-, Syd- og Østeuropa. Noget, der betyder, at EU's principper om fri bevægelighed inden for fællesskabets grænser i høj grad bliver brugt af vandrende arbejdskraft fra især Syd- og Østeuropa. En udvikling, der siden den store udvidelse med 10 nye medlemslande tilbage i 2004, har skabt store udfordringer for en traditionel stærk fagbevægelse i Nordeuropa, der nu i de sidste to årtier har kæmpet med en omfattende organiseret social dumping, hvor blandt andet danske arbejdsgiver inden for byggeri, gartneri og landbrug
prøver at undgå danske overenskomstforhold ved at ansætte for eksempel polske arbejdere via østeuropæiske underentreprenører. Det er rigtig grimt, det der foregår. De får jo bare de der 70-80 kroner i timen. Klippet her er fra en faglig blokade af et fynsk gartneri i 2019, hvor 3F Østfyn gennem længere tid havde prøvet at få en dansk overenskomstaftale med ejeren af Møllegårdens planteskole. Altså det er ikke en skid anderledes, end når at danske tømmer eller murer har rejst til Norge og arbejdet, eller til Tyskland. Den eneste forskel af det er, at når danskerne har rejst til Norge eller til Tyskland, så har de reelt set tjent flere penge end deres lokale håndværkere. Det er jo ikke det, der sker nu. Nej, det er det. Nej, okay. Det, der sker nu, er jo, at de kommer herop og tjener måske det halve eller en tredjedel af, hvad de danske kollegaer får. Det mest kritisable, vi har fundet, det er lønnen. Og så er det, at man indkvarterer folk med 15 i almindelige parcelhuse. Samtidig så var vi ude for at køre en historie i Fagbladet med en enkelt polsk medarbejder, som kom til os og var utilfreds over deres lønforhold og blev sat. Ja, da den artikel kom i Fagbladet, da dagen efter blev hun kaldt til møde nede på Møllegården af PF-gruppen. Og dagen efter igen blev hun fyret på grund af arbejdsmangel med besked om at forlade det hus, hun boede sammen med 14 andre dagen efter. Og så er det ikke kun den danske fagbevægelse, der er udfordret af den organiserede brug af billig vandrende arbejdskraft. I et stort EU-land som Tyskland, hvor en ellers traditionelt stærk fagbevægelse er blevet løbet over ende i en sådan grad, at man på tyske slagterier kan se rumænske arbejdere gå til en timeløn på 3 euro 10 timer om dagen, imens grådige arbejdsgiver også i stigende grad benytter sig af udsatte illegale migranter, der har søgt lykken og trygheden i det velstående Nordvest-Europa. Altså, jeg har jo set, tre timer væk herfra i Hamburg, ja. Der har man jo, når migranter, altså det mest polske medarbejdere nede i havnen kommer til skade, det er jo illegale medarbejdere, kommer til skade, så kan de ikke gå på sygehuset. Så der er privat sygehuskliniker, der var nede på besøg, som amputerer ben på folk med frivillige læger og sygeplejersker. Fordi ellers kan de jo ikke få lægebehandling. Det er jo vildt. Det er 3 timer herfra i bilen. Fortæller Kirkens Korshærs varmestueleder Heinz Wolf, der gennem sit arbejde i den europæiske hjemløse organisation Fianza, har været vidne til, hvordan den frie bevægelighed inden for EU's grænser også har skabt en usynlig underklasse af hjemløse migranter, der bliver efterladt i et socialpolitisk tomrum, fordi der traditionelt i EU-samarbejdet har været en udbredt modstand imod fælles regler og standarder, når det handler om velfærd, social- og arbejdsmarkedspolitik. Vi ved godt, at man fra EU's side af har det her ønske om, at folk frit skal kunne rejse ind over grænserne og tage de sociale ydelser, der nu er, i hvilken EU-land du nu kommer til. Og den oplever jeg bare ikke, at nationalstaterne deler den tanke, som man har nede i EU, nede i Bruxelles. Så det tænker jeg ikke er særlig realistisk, men jeg hører den jo også hele tiden, når jeg er på besøg i Bruxelles, at det er den vej, man ønsker, at tingene skal gå, men oplever det stik modsatte, når jeg ser Danmark og Tyskland og Sverige og Norge og regeringerne og hvordan man gør det. Så det er ikke en vej, tænker jeg. Et af de bærende principper i EU-samarbejdet har igennem årtier været den fri bevægelighed af varer, kapital, serviceydelser og arbejdskraft. Men da der i kølvandet på den økonomiske krise og massearbejdsløshed i flere europæiske lande opstod en social utilfredshed, der mange steder, som i Storbritannien, blev rettet mod EU, arbejdskraftens fri bevægelighed og social dumping, så lancerede EU-kommissionen tilbage i 2017 et udspil, der skal give EU-samarbejdet en social dimension. Hvor der i en såkaldt social søjle skal arbejde hen imod, at alle EU-borgere inden 2030 skal have bedre sociale rettigheder, når det handler om beskæftigelse, uddannelse, løn og ordentlige arbejdsforhold, og at antallet af borgere, der er i risiko for fattigdom eller social udelukkelse, skal reduceres med mindst 15 millioner. 20 principper delt ind i 3 forskellige kapitler. Og det ene, det handler om at sikre ordentlige arbejdsvilkår, og det handler om at få sikret nogle ordentlige lønninger, og at man er dækket af social tryghed, når man er i beskæftigelse. Så der kommer man ind og kigger på, hvordan er folk, der er
ansat i atypiske jobs, så det er sådan ikke normale lønmodtagerjob, at man har måske to jobs, man er selvstændig, og man har et andet job. Hvordan er man så dækket med arbejdsløshedsdagpenge, sygedagpenge, adgang til sundhedsydelser og sådan noget? Så det kigger man på. Man kigger på det over for unge, om der er en aldersdiskrimination. Så i nogle lande, der bliver unge ikke tilbudt de samme ydelser som andre. Det er sværere for adgang til for eksempel arbejdsløshedsdagpenge. Det kender vi ikke helt på samme måde i den danske model, men dog alligevel på kontanthjælpsområdet, hvor vi har en meget vidtrækkende forskelsbehandling af unge i forhold til andre i befolkningen. Så kort fortalt, så er der altså en masse initiativer i EU, der både handler om at sikre den sociale tryghed og ordentlige arbejdsvilkår i den her europæiske søjle. Mange af dem er principper, så det er henstillinger, anbefalinger om, at man skulle arbejde efter de her ting, men nogle af dem bliver så knyttet op på nogle handlinger. Siger velfærdsforsker Jon Kvist om kommissionens sociale søjle, der ikke umiddelbart vil få den store betydning i et medlemsland som Danmark, hvor der er en udbredt holdning om, at social- og arbejdsmarkedspolitik er et nationalt anliggende, og at den danske model med en skattefinansieret velfærd og et politisk uafhængigt aftalesystem på arbejdsmarkedet er det bedste i verden. Altså, selvom vi er 27 medlemsstater i EU, så har vi indrettet på forskellige måder i forhold til hvordan vi bygger vores velfærd op. I de nordiske lande, der betaler vi en sindssygt høj skat. Men det gør så, at vi har fri tandlæge, vi har fri skole, vi har fri altså rigtig, rigtig mange ting, ældrepleje osv. Men i andre medlemsstater, der betaler man meget, meget, meget lav skat, men så har du en forsikringsorden. Og der er, at vi skal passe på, at vi klasser de to måder at indrette samfundet på. Vi har mange forskellige arbejdsmarkedsmodeller rundt omkring i Europa. Og det er fint, at man i Tyskland, fordi man ikke har så stærke fagforeninger, laver en lovgivning. De har en mindsteløn, og den regering, vi regner med, kommer i Tyskland snart, har besluttet sig for at hæve mindstelønnen fra 8 euro til 12 euro. Rigtig, rigtig godt, og det vil hjælpe rigtig mange familier. Men i Danmark gør vi det ikke på den måde. Der har vi fagbevægelsen, der forhandler med arbejdsgiverne, og det skal de have lov til. Og vi skal ikke blande os politikere. Men det betyder faktisk også, fordi vi har haft det system i Danmark, så kan langt de fleste mennesker leve den løn, de får, fordi man ikke får en mindsteløn, man får en normal løn, man får en løn, der er okay. Det er jo en arbejdsmarkedsmodel, som alt andet lige virkelig har skabt tryghed og et organiseret, ordnet arbejdsmarked i forhold til rigtig mange andre lande. Også lande, hvor man har en lovbestemt mindsteløn, og vi oplever, at rigtig mange grupper i virkeligheden, der ender mindsteløn ikke med at blive mindstelønnen, men med at blive normallønnen. Og så har man folk, der arbejder til mindstelønnen, men lever i fattigdom. Når tre danske EU-parlamentsmedlemmer fra hver deres politiske ståsted udtrykker skeptisk over for kommissionens socialpolitiske udspil, så skyldes det også, at der parallelt er fremsat forslag om en politisk bestemt minimumsløn, fordi en høj grad af beskæftigelse til en anstændig løn anses som det bedste værn mod det fattigdomsbillede, hvor den seneste opgørelse fra EU's statistiske enhed Eurostat i november 2021 anslog, at omkring 9% af de europæiske lønmodtagere kan defineres som working poor eller truet af fattigdom. Vi har det i Danmark til at sige, nej, det skal EU ikke blande sig i. Vi bryster os tit af at have en nordisk velfærdsmodel og en dansk arbejdsmarkedsmodel. Den danske arbejdsmarkedsmodel, den siger, at det er arbejdsmarkedsparter, der skal bestemme de her ting omkring lønninger, for eksempel. Den nordiske velfærdsmodel siger, at vi alle skal være dækket af velfærdsydelser. Alle, det er så alle dem, der er i Danmark. Og der ser man så det, at man skulle overlade noget kompetence til EU som et tab af rettigheden til selv at forhandle på arbejdsmarkedet og bestemme de sociale ydelser, man har. Mens man i Sydeuropa ser det som en mulighed for, at man ikke kun kører efter en økonomisk logik, men man også tager nogle sociale hensyn. Så noget af det, man måske kunne stille sig det spørgsmål, det er det rigtigt af os at sige, at fordi vi har en god model i Norden, så skal de ikke have mulighed for at udvikle den i resten af Europa. Det er lidt det, der måske er tilfældet. Det er det, vi gør nu, ikke? Så pudsigt nok, eller paradoxalt nok, er det altså Danmark og nogle af de andre nordiske lande, der holder fast i håndbremsen og vil have så lidt socialpolitisk udvikling i EU-regi i Europa som overhovedet muligt. Der er ikke noget i EU's lovgivning, der forhindrer noget som helst land i EU, som har en mindsteløn per lov,
at hæve den. Så hvis man, altså Sanchez, som er premierminister i Spanien, han hævede den mindstelønnen i Spanien, da han kom til. Og det var der ikke noget problem med. Han fik ikke ballade med EU, og EU forhindrede ham ikke i det. Og tilsvarende gør de nu i Tyskland og så fremdeles. Så hvis man vil, så kan man gøre det i landene. EU forhindrer det ikke, EU begrænser det ikke. Og omvendt kan man også sige, hvis EU lavede en ny mindsteløn, så vil det ikke engang hjælpe, fordi at det ikke engang er sikkert, at den fællesløn ville være betyde, at folk vil hæve det. Selvom EU siger en mindsteløn, så skal mellemstaterne jo flytte sig op af, for at det kan lade sig gøre. Nogle mellemstater, der kan de lade sig gøre, hvis du kan tage til Bulgarien. Selv den mindsteløn, der man snakker om i EU, altså, de kan simpelthen få den derop endnu, fordi de er så pure, som de er. Og det er også igen en problemstilling i altså de store EU, vi får lavet. Altså, det er så stor difference mellem mellemstaterne, og at det kan bare lige udligne over en halv generation. Jamen, jeg synes i virkeligheden, et rigtig godt sted, EU kunne starte, det var at fjerne de EU-regler, der står i vejen for bedre beskyttelse af lønmodtagerne. Altså gør det muligt for Odense Kommune at fravælge fuskerselskaber, når man laver offentlig udbud, så man sikrer, at der ikke går skattekroner til virksomheder, der ikke overholder gældende overenskomst. Et helt andet oplagt sted at starte, det var at sige, okay, den EU-støtte, vi giver, altså husk, at EU's budget er gigantisk, man, altså, og landbrugsstøtten, altså man siger, vi giver ikke EU-støtte til virksomheder, som ikke overholder gældende overenskomst. Altså hvis der er landmænd, der gerne vil altså have EU-støtte, så bør de respektere, at man skal have lov til at være i fagforeningen, så skal de respektere gældende overenskomst. Så vil vi se en kæmpe ændring i landbrugssektoren i Danmark. Fordi det, vi jo desværre oplever, det er, at nogle af dem, som altså groft udnytter vores udenlandske kollegaer, modtager millioner og er der millioner i EU-støtte. Så det er virkelig sådan et sted, hvor man kan sige, fjern de regler, der står i vejen for, at man kan forbedre forholdene for lønmodtagerne, og stille krav til de penge, I giver, sådan at vi ikke bidrager til at skabe en yderligere ræs mod bunden på arbejdsmarkedet, men tværtimod sætter en prop i. The fairness of wages, talking about the necessity. Therefore, I think this is an important political signal, social signal. EU-parlamentet vedtog i november 2021 kommissionens forslag om en europæisk mindsteløn, der nu gælder som et direktiv, der pålægger de medlemslande, der allerede har lovbestemte minimumslønninger, at fastsætte en passende minimumsløn ud fra nationale omstændigheder. Imens medlemslande som blandt andet Danmark, hvor arbejdsmarkedet primært er dækket af kollektive overenskomster, kan fortsætte som hidtil. Så et sidste spørgsmål i denne omgang må være, om EU-samarbejdet i sin nuværende form er gearet til at løse socialpolitiske problemer, som en udbredt relativ fattigdom i mange medlemslande. Man kan aldrig afskaffe fattigdom, når den bliver målt relativt. Så vil der altid være nogen, der er fattige. Så det, man kan arbejde på, det er at sørge for, at der ikke er nogen, der har afsavn. Og der synes jeg aldrig, man skal gå på kompromis. Og der er det vigtigt, at man kæmper bredt i EU. Selvom vi lever i en moderne velfærdsstat i de nordiske lande som Danmark, så er der jo stadigvæk grupper, der har afsavn. Og det har vi en masse viden om, hvordan vi kan prøve at reducere. Og det mener jeg også, man skal gøre i Europa. Så det, man har som mål i den sidste handleplan fra kommissionssiden, det er også, at man skal næste år have ungdomsår. Altså dem, der har været hårdest ramt af de sidste par kriser, de bliver markeret næste år med en række initiativer. Og det, man også ved, det er, at man vil prøve at reducere antallet af fattige mål på den her måde, som de gør i EU, med 15 millioner inden for en kort årræk. Så man har ikke med andre ord givet op på det fattigdomsmål, som man lavede i nullerne. Man har fornyet mandatet til det. Det var, hvad vi valgte at vise i denne udgave af Udsyn Verden i Odense. Men vi kan jo ses igen og igen her på kanalen, hvor du også finder udmærkede programmer som TV Odense Min By, og så selvfølgelig Odense Ser Rødt.
Så på gensyn somewhere, og husk lige sådan noget med kys.